Mads Konrad, du har netop været i Spar og handle. Hvad består sådan en typisk handletur i for dig? Jamen for mig der består den rigtig meget af en masse væske. Jeg sveder en helvedes masse, så jeg er nødt til at ind og købe en masse. Vi kan ikke drikke vandet her fra hanerne i England, så vi er nødt til at have, så jeg er i hvert fald nødt til at have nogle andre ting end kun vand. Så det er noget, der er som Powerade for eksempel, noget energidrik. Og så noget med noget sukker i, og så er det meget nærliggende at tage nogle colaer. Du siger, du skal have en masse væske, så prøv at sætte nogle tal på. Jamen det er faktisk meget sjovt, for det er meget individuelt fra person til person. Vi fik taget nogle væsketest over på forbundet, hvor jeg var den, der svedte klart mest af alle spillere. Så det er selvfølgelig noget, jeg skal tage højde for, både før og under og efter kampen. Så jeg skal have en del ekstra. Jeg er på en god time, svedte jeg 2,4 liter væske under en træning i Brøndby, hvor det var i den koldeste halv ever nærmest. Altså, så man kan godt forestille sig, at når vi kommer til Asien for eksempel, så er det tal væsentligt større. Så det er noget, jeg skal tage højde for. Herovre i England, så ligger det nok på det der 2,5 liter på en time.